Velkommen til History Slam. History Slam er afslutningen på et formidlingskursus for historiestuderende på Syddansk Universitet. Kulminationen foregår i caféen bag mig, hvor de studerende skal præsentere deres emner for offentligheden. Nu skal vi høre Jesper Lundsby-Skov fortælle om forfatningskampen i Danmark 1870-1901. I dag så vil jeg fortælle om forfatningskampen, der varede her i Danmark fra 1870-1901. Jeg vil prøve at forsøge at vise en anden demokratihistorie, den der synes at være den dominerende i Danmark. Det er ikke sådan, at demokratiet har ligget og ventet på, at vi skal opdage det igennem hele historien, og vi derefter alle sammen accepteret det uden videre. Det ligger ikke i danskernes DNA, at vi er demokrater. Det kræver netop en politisk kamp. Jeg vil her i oplægget fortælle primært om den politiske kamp, men det jeg tror også er godt at have i baghovedet, at det også var en kultur- og en klassekamp. Fordi det danske samfund dengang var et meget stærkt klassesamfund med stærke hierarkier. Gårdmænd og godsejerne brød sig ikke ret meget om hinanden, og gårdmænd og godsejerne brød sig heller ikke så meget om akademikerne i byerne. Det var eksempel et væsentligt argument hos godsejerne, at det ville være en pinlighed for Danmark, hvis en bonde blev statsminister i den her periode. Men for at forstå den her fatningskamp, så tror jeg, man skal tilbage til nederlaget i 1864, hvor vi tabte hertugdømmerne Slesvig og Holsten og Lauenborg. Udover tabet, så medførte det også, at vi skulle have en revision af grundloven fra 1849. Det var nemlig sådan, at indtil da så havde man faktisk to forfatninger. Man havde junigrundloven, som galt for kongeriget Danmark, og så havde man en fællesforfatning, som galt for Danmark og Slesvig. Den fællesforfatning blev vedtaget i november 1863, og det var den, der havde ført til krigen, fordi at forfatningen adskilte Danmark og Slesvig, og så mellem Holsten og Lauenborg, og det var netop det, man ikke måtte gøre i forhold til de internationale aftaler, man havde lavet efter den første Slesvigske krig fra 1848 til 1851. Derfor er det også helt lovligt for Bismarck at så gå i krig med Danmark, men det er en anden historie. Men det, der er afgørende her, det er, at fællesforfatningen havde medført stor magt. Det var herigennem, man styrede Danmarks finans- og udenrigspolitik. Det var sådan indrettet, at junigrundloven havde et parlament, som hed Rigsdagen, og det bestod af Folketing og et Landsting. Novemberforfatningen havde også et parlament, og det hed meget forvirrende et rigsråd, og det havde også et folketing og et landsting. Det man var søgt at gøre, det var, at man ville prøve at overføre, de ledende politiske kræfter ville gerne prøve at overføre rigsrådets landsting til at blive rigsdagens landsting. Fordi at det var mere elitært, og der var mange konservative kræfter, som havde set havde oplevet, med, hvordan at det lidt for demokratiske landsting i rigsdagen havde været for eftergivende og ikke havde været en konservativ blok for progressiv lovgivning. Og efter 1864 så var der kun en statsdel tilbage, og det var Danmark, og det var derfor ikke længere nødvendigt at have to forfatninger. Og det var derfor, man skulle have en revision. Men det medførte nogle ret lange forhandlinger, og det var svært at blive enige. Men de små og de store jordejere, det vil sige gårdmændene og bønderne, blev efterhånden enige om en aftale, som gik ud på at så prøve at udfryse byborgerskabet fra politisk indflydelse. Man indrettede det sådan, at eje jord, det blev en særlig engangsbillet til politisk magt i landstinget. Men det galt nok især mest for godsejerne og ikke så meget for bønderne. Og det her kompromis fik også store konsekvenser, fordi at der var forskellige opfattelser af det her kompromis. Bønderne havde den opfattelse, at det betød, at de også fik politisk medindflydelse efter revisionen af grundloven. Godsejerne opfattede det meget anderledes. De mente, at med kompromiset så havde gårdejerne givet dem, altså godsejerne, politisk magt, og de skulle styre udenom bønderne. Det var bønderne selvfølgelig meget forbitret over og skuffet, og derfor samlede de sig i 1870 til partiet Det Forenede Venstre, som krævede folketingsparlamentarisme. Og hermed kan man sige, at forfatningskampen rigtig begynder. 1866-grundloven var som sagt mindre demokratisk end junigrundloven fra 1849, og der krævede en del fortolkning for, at man kunne udlede, at der var folketingsparlamentarisme af den her grundlov.
De forenede venstre tog fat i grundlovens paragraf 48 og paragraf 49, der sagde, at finansloven først skulle vedtages i Folketinget, og at det var grundlovsstridigt at opkræve skatter og afgifter uden en vedtaget finanslov. Og da finansloven er den her utrolig vigtige lov, og den først skulle behandles i Folketinget, så udledte Venstre heraf, at så skulle Folketinget også have indflydelse på, hvordan regeringen var sammensat. Det var Højre selvfølgelig imod. Højre stod fast på 1866-grundloven, som også klart og tydeligt sagde, at det var kongen, der udnævnte afskedet sine ministre. Det var også meget almindeligt for højrefolkene ikke at omtale sig som højre minister. De var kongens ministre. Og en mand som Estrup holdt for eksempel aldrig nogensinde en grundlovstale for partiet Højre. Han talte sjældent uden for rigsdagen. For Estrup og Højre, og egentlig også mange nationalliberale, så var det sådan, at det virkelig væsentlige, det var et konstitutionelt styreform, hvor der var en magtbalance mellem de forskellige statsdele. Det vil sige, at Folketinget og Landstinget og den kongelige udnævnte regering skal være en slags magtbalance, lidt som man også kender det fra USA. Folketingsparlamentarismen, det vil godt medføre det, man kalder for talmajestæten, altså hvor den almindelige valgret vil blive en form for absolutisme, som vil undertrykke i andre klasser i samfundet. I 1872 der fik det forenede venstre flertal i Folketinget. Indtil da havde det været sådan, at de ikke havde så meget vægt bag deres ord, når de krævede folketingsparlamentarismen. Men det ændrede sig i 1872, hvor de fik flertal. Samtidig så var de regeringerne fra 1870 til 1875 en ret svage blandingsregeringer mellem højre og nationalliberale, som ikke rigtig kunne sætte sig ordentligt imod Venstres krav om folketingsparlamentarisme. Det ændrede sig i 1875, hvor Estrup blev konseilspræsident. Man hentede Estrup ind, eller kongen gjorde, fordi man viste, at han ville kræve hårdt mod hårdt. Han ville gå lidt længere end de andre tidligere ville have gjort. Og han startede også rimelig tidligt i 1877 med at udstede den første provisoriske grundlov. Årsagen var, at der var ikke enighed mellem Folketinget og Landstinget om, hvordan finansloven skulle se ud, og derfor opløste man rigsdagen, og så udstedte man en provisorisk finanslov. Det blev kaldt det lille provisorium, fordi at det var ikke helt så vidtgående, som provisorien var senere hen i 1885-1894, som jeg talte om lidt senere. Den provisoriske finanslov her, det gik ud på, at man kun gennemfører de udgifter, som både Folketinget og Landstinget havde været enige om. Selvom det egentlig var et forholdsvis, kan man sige, et mere forståeligt provisorium end senere hen, så var det for Venstre et klart grundlovsbrud. Højre mente, at det ikke var en grundlovsbrud at udstille en provisorisk finanslov. De juridiske argumenter bag provisoriepolitikken blev udviklet af juraprofessor Henning Madsen, som faktisk var ekspert i statsret. Madsen tog fat i grundlovens paragraf 25, der sagde, at kongen i særdeles påtrængende tilfælde kan udstede foreløbig finanslov, når rigsdagen ikke er samlet. Den der paragraf var nok tilsat nogle ret ekstreme situationer, som f.eks. krig eller noget lignende. Men i fatningskampen, der tolkede Højre det som, at den her særdeles påtrængende situation, den indfandt sig, når Folketinget og Landstinget ikke kunne blive enige om en finanslov, så var det helt i orden at opleve til rigsdagen, og så stedet for at udstede en provisorisk finanslov. Venstre indvendte, at paragraf 49 jo i grundloven sagde, at skatteafgifter først skal opkræves, når der er en vedtaget finanslov. Og her var det så, at Madsen igennem sine juridiske studier åbenbart fandt ud af, at normalt så skal det også forstås sådan, at vedtagen betyder, at det skal vedtages af Folketinget og Landstinget og regeringen. Men han kunne også finde fortilfælde for, hvor vedtagen faktisk kun betød, at den skulle vedtages af kongen og regeringen. Og derigennem så slap man uden om Folketinget. Det var en meget kontroversiel fortolkning, og mange var heller ikke selv villige med at anvende det. Men i løbet af fatningskampen, og især Estrup, var parat til at bruge det middel. Men det fandt kun sted under Estrup. Efter Estrup, så var det almindelig opfattelse, at det var simpelthen et middel, der gik alt for langt. Provisoriet medførte også, at der kom en splittelse i Venstre i år efter, i 1878. Venstre spillede sig i de moderate, som blev ledet af Frede Bøjsen, og de mere radikale dele, som blev ledet af Christen Berg. I hele den her periode så spillede Venstre sig i rigtig, rigtig mange grupperinger, men den vigtigste her, det er, at
der er igennem hele perioden, er en fast del, som er mere moderat, som vil mere forhandlingsvejen, og prøve at forhandle højere og efter ud af embedet. Og så er den mere radikale konfrontationslinje, som leder Christen Berg, som vil have den fuldgyldige mål, som er, at man vil vælte en højere regering fra Folketinget. I 1880'erne så skærpes kampen mellem de forskellige ting. Estrup startede med at opløse Folketinget to gange i 1881. Han var ikke tilfreds med den første folketingsforsamling, så han opløste bare Folketinget igen. Det var selvfølgelig noget af en provokation fra Venstre, og de samlede sig derfor igen og indledte en hård kurs, som blev kaldt Visnepolitikken. Visnepolitikken gik ud på, at alle lovforslag skulle simpelthen afvises i Folketinget. Var i 1883 blev der kun vedtaget 9 love igennem hele året. Alt blev enten afvist eller kom i de såkaldte begravelsesudvalg, hvor lovene aldrig nåede længere end dertil. Visnepolitikken virkede ikke, for Estrup han blev, selvom at Venstre fortsatte med at få flere mandater af Folketinget, så ændrede det ikke Estrups grundpræmis, som var, at ligegyldigt hvor stor flertallet var i Folketinget, og så ændrede han, så trådte han ikke ned fra embedet som konseilspræsident. Samtidig så skete også noget inden for forsvaret. Forsvarssagen blev den helt store politiske kamp i 1880'erne, og det var især noget, som støttede højre sag. Især det var et kamp om Københavns befæstning, som virkelig afgjorde det hele. Venstre var imod en stor landbefæstning i København, og det brugte højre i deres politiske kamp. Og det førte til et andet og mere vidtgående provisorium i 1885. Hvor i 1877 man kun havde indført de udgifter, som landstinget og Folketinget havde enige om, så indfører man nu også de udgifter, som Folketinget og landstinget har været uenige om. Og derved så skabte man også meget bredere rammer for, hvad man kunne tillade sig på de finansloven. Og det var igennem den her måde, at man også fik indført forsvarsudgifterne og fik opbygget Københavns befæstning. Københavns befæstning blev simpelthen finansieret, uden at Folketinget havde nogen som helst indflydelse på det. Samtidig så havde Visnepolitikken også medført, at man havde brugt utrolig få penge i staten, og man havde opbygget en kæmpe formue, og derfor blev pengene fra Visnepolitikken nu anvendt på Københavns befæstning. I oktober 1885 så blev Estrup udsat for et attentat af en politisk idealist. Estrup slap der uden skrammer. Den ene kugle fløj forbi ham, den anden ramte hans manchetkap, men røg så videre alligevel. Attentatet medførte også nye provisoriske love, som indskrænkede den politiske frihed og blandt andet oprettede de forhatte blå gendarmer. For Venstre var nu helt opgivende. Med provisorierne havde man egentlig ikke rigtig flere politiske våben. Det sidste våben, som nogen også overvejede, det var en politisk væbnet modstand, altså borgerkrig. Det blev hurtigt afvist af de politiske ledere i Venstre, men i baglandet var der nok mange, som var parat til at så gå til modstand. Der blev blandt andet oprettet mange riffelgrupper, riffelforeninger. Så derfor tabte den hårde venstrekurs også, og selvom for så trådte Frede Bøjsen og den moderate del af Venstre ind på scenen. De ville forhandle om at vende tilbage til mere normale politiske tilstand og normale finanslov. Og det kom især i gang fra omkring 1887-1888. Blandt andet nogle af de første store socialreformer i 1890'erne blev gennemført via de her forligsforhandlinger. Blandt andet forhandlinger om sygekasser og forhandlinger om alderdomsforsørgelse. Faktisk havde man også før foreslået alderdomsforsørgelse under Visnepolitikken, men på grund af Venstres håndarkhed, så havde man afvist de her vigtige sociale reformer. Men målet var jo ikke rent bare sociale reformer, det var målet var, at man fik vippet Estrup af pinden. Det mål blev nået i 1894, men det krævede også store indrømmelser. Blandt andet krævede det, at man endelig anerkendte Københavns befæstning. Men nu var befæstningen egentlig også bygget færdig, så man kunne ikke rigtig gøre så meget andet, udover selvfølgelig at rive den ned, men det ville alligevel være lidt for ekstremt. Resten af højreregeringerne herfra og frem til 1901 var svage højreregeringer, som egentlig også faktisk blev væltet af Estrup, da han stadig var i landsting og kunne samle et landstingsflertal imod de forskellige svage højreregeringer, som han ikke var tilfreds med. Men i perioden var der også
fik højere også mange katastrofale valg, ikke bare til, til Folketinget, men også i de forskellige byer, især mest de mange steder i København. I 1901 har højre kun 8 mandater tilbage, og er det mindste parti i Folketinget. Selv Socialdemokraterne er nu blevet større end højre. Det er også vigtigt at huske på, at dengang så havde man et andet valgsystem, som blev kaldt for flertalsvalg i enkeltmandskredse, som betød, at der var mange, hvad kan man sige, spildte stemmer. Så egentlig så fik højre mange flere stemmer, end der egentlig var mandater, mandaterne reflekterede. Men alligevel så var tiden nu inde til, at man ikke rigtig længere kunne fortsætte med at så kunne have højregeringer, som regerede udenom Folketinget. Man fik overtalt Christian 9., som var nu var 83 år gammel, til at endelig at danne en venstreregering. 1901. Men man vil ikke gøre den egentlige leder af Venstre, I.C. Christensen, til konseilspræsident, for han var stadig blot en bonde, en folkeskolelærer. Det, man kunne stadig ikke have den forestilling om, at han kunne blive en minister. I stedet for så udpegede man en juraprofessor, Døgnser, som en slags midlertidig, som det viste at være en midlertidig konseilspræsident indtil 1905, hvor I.C. Christensen endelig blev minister. Og dermed var folketingsparlamentarismen også indført.